Hey beauties, og velkommen tilbage til mit YouTube-kanal. Det er super dejligt, at du er tilbage på min kanal. I dag er det nemlig blevet tid til, at jeg tester, og vi skal teste mærket Elf, fordi at det er jeg, der bestemmer, hvilket mærke jeg skal teste. Og ja, mange, rigtig, rigtig mange af jer så min sidste video fra jeg tester, som var V7, whatever. Og der var der rigtig mange af jer, der havde kommenteret om mærket Elf. Så jeg skyndte mig, og heldigvis har Elf åbenbart fået en hjemmeside her i Danmark. Det vidste jeg ikke, så jeg gik ind og shoppede. Og ja, men jeg kan lige hurtigt vise jer, som jeg plejer at vise, hvad jeg plejer. Og ja, plejer at fortælle jer, hvilket mærke, eller de produkter, jeg har brugt, eller de produkter, jeg har shoppet. Okay, jeg kan lige pludselig ikke snakke lige nu. De produkter, jeg har shoppet, er, vi starter bare. Den første ting, jeg har shoppet, det er den her, som er en komplet cover, witch cover, eller sådan en cover concealer palette i farven medium. Her er en børste, og der er 1, 2, 3, 4 farver, og jeg har den i dark dip, altså grunden til, det er sådan fedtet lige nu, fordi jeg har lige fået lidt olie i ansigtet, inden jeg lige startede den her video. Den næste ting, vi skal teste, som jeg er mega spændt på, og som er mega nyt, det er nemlig deres konturpalette, som er faktisk noget helt, helt nyt, som er, ja, som er helt nyt fra Elf's side. Det er den her, og den kommer i 4 farver. Det er nemlig den her konturpalette, som har 4 farver her. Og den skal vi nemlig også teste. Jeg har kun fået taget billeder af de her produkter, noget slet ikke også swatch eller noget, så jeg tænker, at det gør vi, når vi skal til at teste. Jeg havde nemlig også den her palette i forvejen, og det er deres blush palette i farven dark. Der er nemlig 2 farver, og jeg tror, jeg har brugt den her palette 3 eller 4 gange, siden jeg faktisk har fået den. Jeg havde glemt alt om, jeg havde den, og så var der en video, jeg lige tog med, og så var der en, der skrev, kunne du ikke tænke dig at give en anmeldelse på den her, og jeg tænkte bare, at den kunne jeg lige så godt have med i den her video. Powder, som er en puder, som jeg regner med, at jeg skal bruge, når jeg har sat min concealer og foundation, og det er bare deres fra, eller det er fra deres pro-linje, det her, de fleste produkter, jeg har, fordi jeg er ikke så vild med Elf's, jeg er ikke så vild med den anden. Jeg har købt en ting derfra også, og det er den her Luxys Liquid Lipstick. Og det er den her, og den købte jeg faktisk også med, men jeg havde i forvejen disse to. Jeg har næsten heller ikke rigtig har fået brugt det nu, og det er deres matte lip color. Altså jeg vil sige, at jeg har sådan lagt Elf til side i rigtig lang tid, fordi i starten, der synes jeg bare, det var noget lort, og så fik jeg faktisk købt disse to produkter. Vi tager lige den sidste ting, som jeg også har shoppet, som jeg også skal bruge i den her video, det er nemlig den her foundation, som er deres Flawless Finish Foundation. Som hedder Coco, og jeg er lidt nervøs for den her foundation, fordi jeg er jo meget mørk, så jeg ved ikke, om den er mørk nok til mig, men nu disse havde jeg i forvejen, og det er deres Contour Blush Bronzing Palette, som jeg næsten ikke har brugt noget af. Og så har jeg også Gul Bronzer, og jeg har faktisk også en mere, som jeg ikke ved, hvor ligger henne. Vi starter selvfølgelig med den her foundation, og jeg vil sige, jeg kan ikke huske, hvor meget jeg gav for den. Jeg kan skrive det i videoen, eller i beskrivelsen, hvor meget jeg betaler for den, men jeg vil sige, at der er 20 ml i den her foundation, og jeg tror i hvert fald, jeg kan komme af med 80 kroner i hvert fald. Den virker lidt sådan koko. Måske bliver den lidt mørkere, når man blænder den ud, jeg ved det. Foundation skulle give dig en flawless look, sådan en meget lækker look. Lækker finish hedder det. Jeg synes, den sætter sig faktisk helt fint, altså når den kommer på huden, bliver den faktisk altså en lille smule for lys til mig, men det er faktisk ikke så galt. Det er faktisk ikke så galt. Super nemt at blænde ud, vil jeg sige faktisk. Meget nemt at blænde. Jeg kan i hvert fald sige, at den ikke dækker sådan for real, altså sådan. Altså hvis man skal i hvert fald gå ind og bruge en corrector. Urenheder dækker den i hvert fald ikke, og så skal man i hvert fald bruge palat, hvis man har lyst til det. Ellers kan man i hvert fald også bruge sin concealer. Foundation, kling, den sidder der. Og jeg synes faktisk, jeg synes den sidder godt på huden, synes jeg. Jeg synes faktisk, den er okay. Altså,
Man skal ikke bruge særlig meget af den, vil jeg sige. Så jeg brugte sådan 2,5 pump, og det var altså ikke særlig meget, jeg brugte. Og så måske mere forstår jeg, hvorfor der ikke er så meget i, fordi man ikke skal bruge så meget på. Jeg er så spændt på at prøve den her palette faktisk, fordi jeg har faktisk set rigtig mange YouTubere snakke om den. Og jeg tror, vi starter ud med, hvad skal vi starte ud med? Vi starter ud med den her farve nummer 2, som tænker, at den kan dække mine mørke render. Wow, den er pigmenteret. Kan I se det, guys? Hold da op. Meget lækker, og den varmer hurtigt ind i huden, som I kan se. Smelter hurtigt ind, hedder det. Smelter super nemt ind. Wow, wow, wow. Så tror jeg måske, jeg forstår, hvorfor den er så populær, den her blive. Den er ind i huden, vil jeg sige. Det dækker faktisk utrolig godt. Vi går til highlighting, og highlighter den første farve her. Altså jeg er helt crazy, jeg håber, altså smelter super nemt og lækker den. Virkelig. Yes. Jeg er sgu fan. Især til pengene, synes jeg virkelig den smelter ind, og jeg er så meget kreds med concealer. Jeg tænder både concealer og min foundation med den her Pressing Powder, som jeg også skal teste. Den er i hvert fald matte, synes jeg. Og vi må se, om den kliser. Go back. Okay guys, så er det kun tid til palettens tur, og jeg er faktisk rigtig, rigtig spændt, fordi at jeg tror, der er rigtig mange af jer, som også har fået den måske, eller ikke har fået den, eller gerne vil høre mening om den. Der er en shimmering powder her. Swatch up, give for jer. Her er verdens grimmeste swatch, og det er de her farver, de er meget pigmenteret, vil jeg sige. Det er en, den her, den er sådan en shimmer i det. Det er den her. Det er en shimmering powder. Det er en puder, så jeg kan bruge under øjnene, eller whatever. Og det her, det er en bronzer, tror jeg, går jo fra, og det er konturen. Og der altså sådan ser det ud, når jeg har swatchet den i hvert fald. Men det er altid noget helt andet, når du får den på huden, synes jeg, fordi så bliver det bare, så kommer de bare i huden, og så mixer de bare sammen med make-upen. Så du kan aldrig, det er ikke altid, man skal gå efter, når man har taget swatch, for du har ikke make-up på i forvejen på din hånd. Altså meget pigmenteret, vil jeg sige, det kan jeg godt lide. I like it. Her har han på, her har han ikke på. Her har han på, her har han ikke på. Meget nemt at blende ud. Faktisk ikke så pudret, som jeg troede. Så skal jeg prøve konturen. Og det bliver spændende. På min hudtone, altså på mig, kommer der selvfølgelig en skygge, det gør der. Selvfølgelig vil der komme en meget mere stærkere skygge, hvis det var jer derude, som er lyse huden. Men den giver nemlig det, jeg kalder for en hverdags contour bronzer noget til mig. Og det er perfekt faktisk, fordi det er bare lige sådan hurtigt en, men bare lige sådan kan tage på til hverdag, for eksempel hvis jeg gider til at have bronzing og shimming og sådan nogle ting på, ikke? Sådan meget no makeup makeup look, og det er skide godt. Men I skal huske på, at farven er meget mørkere på jer, end den er på mig. Så skal vi bruge bronzeren. Så der er sådan lidt mere ferske farve i det, synes jeg. Den har overhovedet ikke ikke shimmer i så langt fra. Der er ingen af dem på den her highlighteren, der har shimmer i sig. Inden vi bruger highlighteren, vil jeg gerne bruge min blushpalette, fordi jeg kan godt lide at få blush på. Og jeg bruger altid disse to her, for de to, den her, eller jo, de har begge to meget shimmer i sig, vil jeg sige. Så jeg bruger altid de her to, som er meget lækker match for mig. Jeg mixer den faktisk altid bare sammen, og de er sindssygt pigmenterede. Jeg er faktisk rigtig glad for den her palette. Jeg havde faktisk købt den, og så havde jeg bare sådan lagt den for noget tid siden, så havde jeg bare ikke brugt den overhovedet. Jeg er i hvert fald herfra.
Men jeg bruger den også meget mere nu, end jeg gjorde før han faktisk. Jeg bruger den faktisk rigtig meget. Highlight, highlight time. I er en meget naturlig glow. Kan I se det? Meget naturlig glow. Perfekt til hverdag. Jeg mærker brug til hverdag, faktisk. Når man tænker over det. Eller nu hvor jeg tænker over det. Sidste punkt er læberne, og som jeg viser jer, bliver det den her flydende Luxus Liquid Lipstick hedder den. Og det er ikke deres studielinje, men det andet linje. Og den kommer i sådan en børste, og så skal man bare tryk. Så er det ude, og så er det bare på læber. Bemærk, no lip liner today. Hey guys, og jeg håber, I synes om den. Jeg er super taknemmelig for, at I er så aktive, og I kommer til at hvilke mærke, jeg skal teste. Jeg har lagt en budget til det, så I fyrer bare en masse mærker af, som I gerne vil teste. Husk, jeg tager altid det mærke, som de fleste har kommenteret på. I kan også skrive det i et mærke, eller flere kan mærke, så kan I like hinandens kommentarer, så kan jeg se, hvilke mærke I gerne vil have. Og det var Elf, den har Elf. Super nemt at blande ud. Jeg vil sige, det er nogle mærke eller produkter, som jeg vil bruge til hverdag. Og highlighteren er helt okay. Jeg synes, foundation har faktisk overrasket mig. Det, der har overrasket mig allermest, er foundation og concealer paletten. Den vil jeg helt klart anbefale, og puderen her er faktisk også okay, synes jeg, den kiser ikke overhovedet. Og blushpaletten elsker jeg, konturpaletten havde jeg også. Ja, men det var den forventning, jeg havde, fordi jeg vidste godt, at det ikke var en palette, der ville give mig den største kontur, men kunne give mig den her mere natural eller kontur, så jeg er ret sikker på, at I vil kunne bruge den derude. Fordi I så med, og det betyder så meget for jer, og jeg vil bare sige tusind tak for støtten. Love you big time, I er så skønne, og holder utrolig meget af jer, og I må virkelig utrolig gerne skrive, hvilke mærker skal teste næste gang. Alle produkterne er linket i beskrivelsen, der er også et indlæg på bloggen. Og jamen, så husk at følge mig på Snapchat, Instagram, Facebook, alt er linket i beskrivelsen. Ha' det godt så længe. Hej hej.